Mit navn det er Tonny Vestergaard. Og det jeg laver, det er, at jeg maler eller kanaliserer personlige sjælsbilleder. Og hvad er så det for noget? Jamen, det er egentlig, at den evne eller den gave, som jeg har fået at viderebringe, det er egentlig, at når jeg mediterer, hvis du for eksempel du har bestilt et billede hos mig, så vil jeg jo meditere og bede om at få lov til at skabe og manifestere det i ord og billeder, som tjener dit højeste gode. Og så kommer der inspiration til, hvordan billedet det skal være, hvilke farver det skal være, og så kommer der ligeledes en tekst. Og teksterne er som regel meget opløftende og kan rumme forskellige former for råd, som vil være godt for dig at følge. Og der i mine billeder, der er, om jeg så må sige, to lag. Der er det fysiske øje ser, og så er der det, sjælen opfanger. Og det, sjælen opfanger, det er det, der samtidig giver healing og vækst til din sjæl. Det er sådan set det, jeg laver. Så underviser jeg i spirituel oliemaling, og underviser meget i at vise de teknikker, jeg bruger for at skabe lys i billeder. Og jeg har det sådan, at man behøver ikke at hverken kunne tegne eller male eller prøve det før, for at kunne skabe smukke billeder. Det kan alle.